tur med min Ostehaps. Hey, knægt. Slå ham! Jo. Ja, gutter. Jeg fanger dig. Nej, mig først. Hallo? Hej, det er Ole. Hvem? Din nabo. Nå, dig? Jeg har kidnappet alle nisserne og kommer til at ødelægge hele julen. Hvis du lægger på en til gang, kommer der til at ske noget meget, meget, meget slemt.